Mogens E., født 16. marts 1942 i Skagen og vokset op i Skagen. Jeg er født, født på Daphnesvej 13. Der kom jeg i hvert fald til verden. Nå. Jeg blev hjemmedøbt i Krøyers hunds vandfad, som min bedstemor havde. Nå, javel. Ja, men klarede mig åbenbart. Så jeg kom, så flyttede vi, det var naturligvis hos mine bedsteforældre. Ja. Men jeg voksede op i virkeligheden ude på Batterivej, hvor der så senere blev gartneri og vognmandsvirksomhed og hønseri og så videre. Når man boede derude og skulle i Karlborgskolen, dengang var det jo april måned, vi startede skoleåret, så var der langt ind til byen. Batterivej var en grusvej, to store grøfter på begge sider og nogle marker, og så en stor utyrket mark, hvor der lå bundgarn med et stort rødt skur, hvor de opbevarede materialer i. Så man skulle helt ind til det hvide fyr, før der begyndte at komme huse. Så det var ligesom, man boede langt uden for byen. Det gjorde man jo ikke reelt, men det føltes sådan. Når man så kom ind gennem byen, så passerede man nogle huse på Rødevej. De var alle sammen beboet med slægter af forskellige art. En malermester og nogle fiskere, kan jeg huske. Digekålene, som vi kaldte dem, de stod altid holdt øje med, og man kørte den ene eller anden vej. Ja. Så kørte man op på svinget ved Rødevej med bær vinter. Det var også spændende at bære lassen ind bagved med deres drenge og heste. Og kom forbi Bindslev i svinget, som også var en kendt person for Skagens Avis. Og så kørte man jo op forbi Slagter Munk, som var en lille forretning med et lille vindue. Og når man så kom op til skolen, så måtte jeg en af dem, der på det tidspunkt godt måtte cykle til skole. Fordi jeg havde den lidt længere afstand. Da vi så senere flyttede ind og boede på Rødevej 2 ved Mindestøtten, så var jeg for tæt på skolen til at få lov til at cykle til skole. Men så kendte min far en forretningsmand, der havde en grøntforretning, Jaffa, ret tæt ved skolen. Der fik jeg så lov til at sætte cyklen. Så jeg skulle kun gå det sidste stykke. Så det var til at overkomme. Hvad søskende havde du? Jeg er selvfølgelig som sagt i 42, fik en 46, en lillebror, Walter. Ja. Walter, jeg var sådan den formentlig mere rolige type, det kan være, tror jeg det var, vi kunne være enige om. Og Walter, han var den mere ildre type. Ja. Han havde sådan en evne, han er også lidt mere rødhåret end mig, og så var han gerne plysset. Han kunne let blive uvenner med nogen. I hvert fald let at komme op og slås med nogen. Jeg ved ikke, om det var egentlig uvenner, men op og slås. Ja. Jeg var på det tidspunkt sådan en ret kraftig dreng. Og forholdsvis stor, efter i hvert fald dem, jeg gik i klasse sammen med. Så jeg blev tit tilkaldt, når jeg lige skulle udrede nogle ting. Ja. Det kunne jeg så også gøre uden vanskelighed, for jeg kunne også godt lide, at slås venligt. Ikke som man gør i dag. Men I var kun de to brødre? Var kun de to, ja. Nå, javel. Da jeg så voksede op, så havde min bedstefar to kuttere. På et tidspunkt Agnes og Louise. S62 kan jeg huske, Agnes havde. Og min bedstefar på mors side havde tre døtre. Min mor var den ene af dem, og så to andre. Så jeg var den første fødte dreng, skal man sige, i næste led. Du vil sige, begge dine forældre var fra Skag, var skagbrugere? De var skagbrugere, ja. Nå, begge ja, to. Ja. Så min bedstefar, han ville gerne have, at jeg blev fisker. Nå. Fordi så kunne jeg overtage de der kurser, og det her formentlig var rigtig fint. Ja. Så allerede som
9-10 år, var jeg med ude at fiske. Nå. Det vil sige, ja, jeg lå under dækket og var søsyg. fra vi passerede Fyrbakken. Ja. Jeg var med til Norge og Mandal og, ja, og så videre. Men det var ikke mig, det kunne jeg se. Det gik jeg ikke. Hvad sagde han til det? Jeg tror, han var ærlig ked af det. Ja. Det tror jeg bestemt, det var. Hvad sagde din far til det? Jamen, jeg tror egentlig ikke rigtigt. Han synes, min far ville egentlig gerne have været dyrlæge. Nå. Men kom aldrig i gang med det på det. Nej. Så han synes, jeg skulle interessere mig for bøgerne. Nå. Og det faldt mig heller ikke svært, fordi jeg var mere boglig end praktiker. Ja. Så jeg kom i mellemskolen. Hvem gik du i skole sammen med? Ja, vi gik jo i skole sammen med rigtig mange. Og det var jo altid en klasse. Vi var i hvert fald 31 i klassen. Ja. Hvor er de fleste kom inden for fiskeri og håndværk ret hurtigt. Og jeg tror, vi var 2 eller 3, der gik videre. Nå, ja. Hvad er I klasselærer? Ja, jeg er frøken Hansen. Og Lydia. Ja. Frøken Hansen var en ganske ung seminarieuddannet pige, vil næsten sige, ja, har hun været. Selvfølgelig, når man er 8-9 år, så ser hun ikke ud som en pige, men det, hun var helt ung. Ja. Og en eller anden mærkelig årsag, så opførte jeg mig sådan, så jeg var ikke den, der fik flest lusinger. Nå. Jeg havde til gengæld nogle lærere, som... Fik man lusinger dengang? Det gjorde man. Nå. Eller blev løftet i ørerne eller et eller andet. Ja. Jeg var en af dem, hun ikke gjorde det, som noget ved. Til gengæld så havde vi et par intermissionske lærere, som jeg et par gange, næsten ville påstå, at de blev mere eller mindre mishandlet, for noget, jeg ikke har gjort. Så derfor fik jeg ikke særlig meget respekt for dem, for at sige det ud. Jeg kan huske, på et tidspunkt var den ene så ubehagelig, altså banke et stort mand, og jeg ville ikke græde. Så jeg havde besluttet inde i mit hoved, at når jeg blev voksen, så ville jeg slå ham ihjel. Ja. Det har vor herre så hørt, så det klarer han for mig. Ja. Heldigvis. Nå, ja. Heldigvis. Ja. Så det var jeg fri for. Hvad sagde din far til det? Ved du hvad, jeg kan godt sige, at jeg er kontant opdraget. Nå. Ja. Det vil sige, at der var ikke så mange diskussioner. Nå, man gik ikke hjem og... Nej, så fik man bare en ny using. Ja, lige nøjagtigt. Og så var det dengang. Ja, men jeg tror nok, jeg er en af dem, jeg kender fra den årgang, der er mest kontant opdraget. Ja. Min fars hænder, de ser meget løs, ja, for at sige ud. Ja. Og når jeg sådan sidder sammen med ældre familiemedlemmer, har vi aldrig rigtig forstået det. Men det var den måde, man gjorde det på i mange familier. Ja, det var det. Og det fortsatte så i skolen, så derfor gik vi aldrig hjem og sagde, hvad der skete i skolen. Nej. Men i skolen fik jeg så heldigvis godt fat og kom i gymnasiet i Frederikshavn. Og jeg var så med det tog det første år, som havde en kakkelovn midt inde i vognen. Ja. Og så kunne man stå på forperron eller bagperron og ryge sin pibe, ja, hvis man skulle det. Ja. Så det var jo frisk. Ja. Vi skulle tidligere afsted. Og så blev Skagensbanen Belsanden så heldig at få nogle gamle lyntogsvogne. Ja. Og det var jo dejligt. Så kunne man jo sidde rigtig ind, og der var lige før, der var varmt på om morgenen der om vinteren, så det var jo fint. Ja. Efter gymnasiet, det var så den matematiske linje, jeg valgte, ikke fordi jeg var specielt dygtig til det, men jeg gennemførte det i hvert fald. Ja. Så var der en værvekampagne for søofficerer, også i Skagen over hele Danmark. Ja. Og jeg havde en ældre kusine, som var blevet gift med en søofficer. Og jeg synes godt nok, han så smart ud, den der uniform. Og jeg kunne også godt se, at hans damebekendtskaber, de var ikke dårlige. Nej. Så jeg tænkte i min ungdoms naivitet, det skulle jeg prøve. Så jeg blev inviteret til København, blev flåden og ud at sejle, og var sammen med et par andre stykker på forsiden af flere landes aviser.
som kommende, vi var bare gymnasiet, det var, skal jeg lige sige stadigvæk, som kommende officer, og tænkte, det lyder godt. Så skulle jeg så, da jeg var lige ved at være færdig gymnasiet, på session. Det blev holdt op på det gamle Skagens Hotel, der nu er parkeringsplads, lige før det blev revet ned. Og sagde så til stationsfolkene, at jeg havde egentlig tænkt mig at være søofficer, og jeg vidste godt, at de ville gerne have nogen til det. Men jeg ville gerne have lov til at prøve at være menig først, og så tage stilling. Jeg ved ikke, om de følte, jeg var udnyttet, men de skrev i hvert fald ja. Så jeg mødte op nogle tid efter på Outdoor kaserne, og Frederiksværk, der var helt ny på det tidspunkt. Det var en flot kaserne, og også rart sted at være. Jeg synes, det var nogle dejlige mennesker, jeg var sammen med, også officerer. Så det var ikke, der var ikke noget. Og så kom jeg ud og sejle, kom ombord på Huitfeldt. Huitfeldt var den, skal man sige, destroyer, en let destroyer, der opdagede missilerne, der skulle til Cuba. Så det sejlede med. Men den skulle så ophugges, fordi der var faktisk, ved at være gammel, der var dog kun bygget lige før krigen, så der var jo ikke specielt gammel i forhold til så meget andet. Og topmoderne, og den kunne sejle fra næsten alt det andet. Og kom så op på motorpedobåd, og var der et stykke tid. Så blev det isvinter herhjemme. Vi er så fremme i 1962, og vi blev så forlagt til et par NATO-baser, dels i Vestervanger og dels ved Bergen. Ja. Og det var jo rigtig spændende. Jeg kan huske, vi sejlede de her torpedobåde, de er jo ikke specielt gode til is. Så vi sejlede op gennem Kattegat med nedsat fart, fordi der var allerede isklumper og isflager. Og kom så op til Stavanger og bo der i fantastisk i 5-6 måneder i alt. Og når man bor på sådan et lille krigsskib, så kommer man hinanden meget ved. Vi kunne købe toldfri cigaretter i alt det, hvor man ryge. Vi kunne også købe noget sprut, og vi havde det rigtig dejligt. Men jeg opdagede jo så, at mange af de der unge officerer, de havde det ikke godt, når man har slæbt dem hjem på skulderen, for at sige lige ud, for det var fra byens værtshus. Man var også selv en af dem. Ja. Men så snakkede de om deres privatliv. Jeg husker, en han fortalte, at han havde flyttet 14 gange inden for ganske få år med kone og børn. Ægteskab holdt stadigvæk, synes jeg, han sagde. Så havde de spillegæld. Færdig spillegæld. Og deres løn var ikke ret stor, for at sige det ud. Og de skulle holde uniform og så videre. Så var jeg hjemme på orlov, og kom så tilfældig med i det har nok været i uge 29, med op til Olsen, ham der lavede film af sommerhus op i Gammelskab dengang. Og der skulle så være fest, og jeg var åbenbart så blev inviteret med af en eller anden årsag. Og ved den her spændende fest, alle dem, der var til stede der, både unge mænd og unge damer, de var stud jura. Og Hellerup og alle de der spændende ting, og vi havde det fantastisk. Jeg kunne godt se, der manglede ikke noget. Pigerne var virkelig flotte, og der var stil over det hele. Og jeg tænkte, at det er den vej, jeg skal. Det kan jeg godt se. Rent tilfældigt. Ja. Så da jeg var færdig med militæret, og havde sparet nogle penge op, der var det jo lidt, så meldte jeg mig til på Universitetet i København, og blev optaget der på jurastudiet, og tænkte, de første par år, der levede jeg også livet, som man skal, når man er student eller studerer. Det var også rigtig hyggeligt. Hvor boede du i København? Jeg boede i starten i Brønshøj, sammen med to gymnasievenner, som jeg øvrigt har stadigvæk som venner. Ja. Og det var faktisk hos en meget interessant ting. Ude i Brønshøj, der er nogle søer nede, et meget smukt område, og det ligger kun 200 meter fra dengang linje 5, som var en sporvogn, der kørte direkte ind til universitetet. Ja.
Men der har været mor ude i Brøndshøj, i det moseområde dernede. Og dem, der havde den store villa, hvor vi lejede tre værelser, der var manden, når ingeniør, rejste meget i verden. Men hans kone var nervøs for at være alene hjemme. Jeg tror, hun var nervøs sådan anlagt. Men meget flink, meget, meget flinke mennesker. De var ikke helt unge. Så vi skulle næsten ikke betale noget for at bo der. Og der var billardkælder og alt muligt ting. Og jo flere fester vi holdt sammen med andre, jo mere glade var de. Så det var fantastisk at få sådan et træk sådan et lod. Nu ved jeg godt, der er ingen studerende, der vil bo i sådan et værelse mere, fordi de skal have lejlighed til det. Men vi var så glade for at bo der, og synes, det var så fantastisk. Det var Københavns Universitet, du ved. Ja, det var det nemlig. Ja. På den gamle afdeling. Ja, ja, ja. Gamle zoologisk museum, hvor vi gik ind blandt udstoppede dyr, og så hørte på forelæsninger om jura, så det var spændende. Da jeg så blev færdig, så var det jo ligesom altid, når andre blev færdige. Det var ingen arbejde at få. Nej. Det ved man jo ikke noget om. Nej. Men alligevel fik jeg et arbejde i skibsregisteret, hed det. Det var et register, hvor jeg stødte på rigtig mange spændende skavbord. Det er der, hvor man tinglyser sin lån og sin køb af skibe. Jamen, og på det tidspunkt var trusselrederiet jo et kendt fænomen. Så alle dem, der investerede i trusserøjder, i de der lyserøde trålere. Ja. Alle de navne, dem sad jeg jo og skrev ind og kontrollere, om det nu også var i orden. Ja. Det var faktisk et meget hyggeligt sted. Men det var ikke et sted, hvor man nogensinde kunne lave noget karriere, det kunne jeg godt se. Men jeg var kommet indenfor. Ja. Så hos overborgmester Urban Hansen, der søgte en ung jurist, og det var tæt ved. Og der blev jeg så ansat efter uden huller. Ja. Og var der et stykke tid. Nu er der noget om minister og embedsmænd frem for tiden, hvordan forhold kan være mellem minister og embedsmænd. Urban Hansen var en god socialdemokrat, for mig går ud fra, men han havde ingen respekt for medarbejdere. No. Og han behandlede både medarbejdere, direktører og medborgmester som det værste skidt, og jeg troede ikke mine egne øjne og øren. Hvorfor tror du, han gjorde det? Jeg ved ikke. Han var nærmest modbydelig. Ja. Så hvis ind på de her meget lange gange på rådhuset, hvis man skulle ud fra kontoret ind på det andet, det var jo lukket kontor, og så Urban i den anden ende, så ind igen. Og hvis man sad til møde hos direktøren og hørte Urban sige noget i telefonen, eller deres interne kaldesystem, så var det lige før, man krømpede sig og tænkte sig, er det noget, der virkelig sker det her? Ja. Jeg kan huske en af hans medborgmester, Perle Jarmer, må det hedde. Han var på ferie i Sverige. Så en søndag eftermiddag, så ringede Urban til ham og sagde, at han skulle stille på kontor 2 timer efter eller sådan noget. Han var lige spørge om noget. Så stillede han drøn hjem fra Skåne for at komme ind på Urbans kontor og få en eller anden skideball. Ja. Det var forfærdeligt. Ja. Jeg arbejdede så sammen. Det var jo meget gammeldags kontor, og man var helt rødøjet om eftermiddagen, fordi da Nyrup han tegnede det store hus, der lavede han jo udsugningsanlæg. Og det kunne selvfølgelig lugte af hestepærer og så videre der i 1905. Ja, ja. Men da vi sad der i 70'erne og 80'erne, så var det bilos fra de store gader, man hugede ind. Og det kom lige ind, og så som var helt rød. Og, det var forfærdeligt. Ja. Det var mærkeligt. Men jeg sad så og arbejdede sammen med en tidligere landsafører. Vi havde sådan to store, meget store kontorer, skrivebord for hinanden. Og han sad op i Helsingør, han boede selv privat i Helsingør. Der var der, efter kommunesammenlægning i 70, opstået, det er meget mærkeligt, at man havde de to kommuner, der blev slået sammen, Tikøb og Helsingør Kommune, var blevet slået sammen til en af landets største, men med hver sin gamle direktør. Nå, og de skulle gå af inden for et år eller to. Ja. Så sagde han den der venlige kollega der, hvis jeg var dig, jeg boede selv nord for København på det, så jeg havde fået en lejlighed, det var der, man kunne få den.
hvis jeg var dig, sagde han, så skulle du tage og søge op til Helsingør. Der, nemlig, der bliver slået en stilling op, vidste han, om 14 dage. Fordi så kunne det passe med din alder og accidentitet, at du ville være der på rette tidspunkt. Jeg søgte og fik så stillingen, så der er jeg heldig. Og hans spådom gik i opfølgelse. Jeg kom derop, og det første, jeg mødte, den første arbejdsdag, der skulle den tidligere borgmester begraves. Og så sagde den nuværende borgmester, der lige var tiltrådt, og med ikke at gå med til begravelse i domkirken. Så det var den første dag på det arbejde. Men jeg var så taget pænt imod på den måde, kan man godt sige. Jeg var faktisk lidt overrasket. Og kom godt ind i det, og blev i løbet af ingen tid kontorchef, som jo er noget, man ellers så skal gå ved temmelig længe på, og blev afdelingschef, og så blev teknisk direktør som jurist for en stor enhed, både jeg havde 800 i forskellige afdelinger, og opsat på el, vand og gas, og ejendomsskat, og entreprenørafdeling, arkitektafdeling, og lønafdeling, alle mulige ting, så det var rigtig spændende. Nå, så blev den nuværende borgmester så i Helsingør, han blev så formand for en sammenslutning inden for Kommunernes Landsforening. Alle kommunerne i Nordsjælland skulle arbejde sammen. Men han skulle jo have en sekretær, eller direktør til at passe det ben der. Ja. Også der var jeg heldig, så det fik jeg også. Nå. Og det var sådan en position, der gjorde, at jeg faktisk altid blev inviteret til pandekager på Københavns Rådhus, hvis der var ambassadørmøder eller minister, og fester på ambassader i København, arrangementer i Bruxelles. Nå. Så det var et godt job, et godt ben at have. Men til gengæld havde jeg aldrig fri. Nej, der var ingen dag, jeg ikke havde lavet noget. Nej. Aldrig. Så på et tidspunkt, så Ritter var turistchef i Helsingør. Ja. Jeg så også bestyrelsen der i øvrigt, i flere andre erhvervsbestyrelser. Kunne jeg godt mærke sådan inderst inde, at altså her også, brystkassen, eller armen var det jo, at det var hårdt det her. Så vi købte... Var I blevet gift der? Ja. Nå, altså, jeg havde været gift i 1967. Nå. Men min kone døde. Nå. Og jeg var så alene. Og Rita var også alene. Jo. Hun blev skilt, så det... Ja. Så var vi på en... Ja, vi interesserede os naturligvis. Jeg interesserede mig for turisme, det gjorde Rita også. Ja. Og så faldt vi jo sammen, som man gør noget uden at genere nogen, og det har været godt for os begge, tror jeg. Hvornår blev I gift? Vi blev gift for 24 år siden. Nå. Hvor? Ja, det var nemlig også pudsigt, fordi ude på Kronborg er der en kirke, der ville... Nu var vi nogen, der var kendt i Helsingør, altså mere eller mindre hver eneste dag, hvor der er billeder af os i avisen og det andet. Så kommandanten på Kronborg, han gerne ville blive gift derude. Nå. Borgmesteren på Helsingør Rådhus, han ville gerne blive gift på Rådhuset. Ja. Og vi slog plat og krone, og så blev det på Rådhuset. Nå. Nå, så... Ja, det var så også en lidt speciel bryllup, fordi nu var vi jo i den situation, at... Jeg har tænkt, hvad gør vi nu? Og vi blev enige om, vi holder bollet ude på Hellebæk. Det er sådan stort strandrestaurant, hvor Hornbækbanens tog lige holder ved siden af, kører lige forbi. Ja. Så vi arrangerer festen på den måde, at vi leger simpelthen togene. Ja. Så kan gæsterne stige på i Helsingør station, så er der udskænkning undervejs, og så kan de hoppe af på toget derude. Nå, så skrev avisen jo så, hvad nu vi to blev gift, og hvad ønskede vi os? Og der var sådan flere sider, det var rent se og høre. Ja. Men vi havde jo hver for sig kopper og tallerkener, så vi ønskede os underholdning. Nå. Så der kom pigegarden, som bestod af, det er den, der rejser verden rundt, med 50 piger og spillede. Der kom Vibros Bryghusorkester, og der kom... militær, hjemmeværsorkester og byorkester, og jeg tror, der var en mere. Det var,
der var simpelthen bare, da vi kom ud fra rådhuset, der stod der flere hundrede mennesker udenfor, ja. Og orkester og spillede, så det var bare fantastisk. Du vil sige, at du fandt din kone igennem turistforeningen? Ja, det gjorde jeg faktisk. Hvordan gik det? Ja, nu plejer vi gerne at skæmpe en lille smule med det, men vi skulle til et møde i et turistarrangement i Hamburg. Nå. Der er sådan en stor turistmesse hver år, det var der i hvert fald dengang. Ja. Og alle turistforeningens bestyrelser fra i hvert fald fra Københavns og Nordsjællands område skulle med. Og Rita havde så den opgave som sekretær for den organisation at arrangere det. Ja. Og vi tog så afsted med tog fra København. Det var kupéer. Altså rigtig gammeldags tog, hvor der var kupéer, hvor vi kunne sidde 6 eller 8, det kan jeg ikke huske, i de der kupéer. Ja. Og det var nogle festlige folk, vi var med. Jeg havde så den der, det lyder lidt mærkeligt at sidde og fortælle det, men det er jo, var jo situationen, at der var en vis respekt om en direktør. Ja. Nogen tiltalte mig, mange tiltalte mig dis. Ja. Ganske få, måske... Ja, tiltaget mig i tredje person. Nå. Altså i starten. Så det glæder jo mere og mere over, jeg duste det hele. Ja. Og det faktisk gik for os. Men når vi så sad i den der coupé, var der ikke nogen, der turde tage, for at sige lige ud, min plads, hvis jeg var ude at ryge. Nå. Jamen. Men det gjorde Rita sgu. Nå. Ja, det. Og så, da jeg så kom ind i coupéen, jeg kunne godt se, alle ansigter, de ventede spændt. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Altså, så meget kendte jeg ikke rigtigt. Jeg vidste godt, hvad hun var og så videre og alt det der. Men så var hun fandme så fræk for at sige det ud. Hun sagde, ved du hvad, vi møver os bare lidt sammen, så er der plads til dig. Og så grinede de andre. Det havde de ikke ventet. Hvordan reagerer du på det? Jamen, jeg blev bare overrasket på. Og egentlig blev jeg også glad. Det er klart, men fordi... Der skal jo to til at nedbryde det der, så det var jo fint. Ja. Så tænkte jeg, det er sgu da godt, og en stærk pige, hende kan jeg sgu godt lide. Ja. Og det er hun så også. Og det blev vi ved med. Det, sådan er det. Så blev vi så gift. Så blev vi gift, ja. Ja. Rita har så tre sønner, og jeg havde så en datter, og de var jævnaldrende. De er så alle sammen gift. Vi gjorde så det, at dengang vi, det var så først i 90'erne, der begyndte vi at snakke om, altså på et eller andet tidspunkt gider vi altså ikke arbejde hele tiden. Vi skulle også leve livet. Ja. Så blev vi enige om, at vi var jo altid på ferie i Skagen. Ja. Dengang min far og mor levede, og også min mor levede, så det kunne vi altid gøre. Det var rart. Hvorfor ikke flytte til Skagen på et tidspunkt? Ja. Hvor man ligesom kærer sig mere om hinanden, og hvor man kan gøre noget for hinanden. Fordi Helsingør er jo i virkeligheden en del af København. Ja. Så det blev vi faktisk enige om. Så begyndte vi at kigge efter huset derop. Ja. Og hver eneste gang vi fandt et hus, vi tænkte, det kunne vi egentlig godt tænke os. Så blev vi pustet i nakken af nogle overlæger fra Fyn eller København eller Aarhus, der også ville købe. Ja. Men så... var der en, der sagde, prøv at gå ind og kigge på Gæstgiverstien 9. Ja. Der ligger et meget smukt hus inde. Ja. Jeg kendte det ikke. Og da vi så trådte ind af loven, så sagde jeg rigtig med sammen, det skal være det. Så det blev vi enige om at købe. Vi ville ikke flytte op på det tidspunkt, men vi købte og begyndte at lægge den plan, at vi ville flytte op. Ja. Og så 2 år efter, så flyttede vi så op. Angående politik og sådan noget, og foreninger og sådan noget, har du været noget i det? Det er meget pudsigt at spørge om det, fordi da jeg flyttede til Skagen, der gjorde jeg det, at jeg gik op til byrådsmøder, samtlige byrådsmøder, og satte mig og lyttede, fordi jeg havde været vant til i Helsingør-tiden, igen mange år der, at overvære samtlige byrådsmøder. Det var dog mit arbejde. Men, men på den måde var jeg altid fuldstændig med på, hvad der skete. Og det ville også være i Skagen. Jeg synes, det var interessant at sidde, selvom vi måske kun var 3, der sad deroppe sådan mandag aften, eller hvad det var. Men det gjorde jeg så. Og på et tidspunkt kom der en fra Venstre, som jeg så jo godt kendt.
og spurgte mig, når jeg nu var så interesseret i byrådet, hvorfor kom jeg så ikke med i noget politisk arbejde og stillede op og så videre. Jeg havde på det tidspunkt ikke specielt tænkt på, hvilket parti det skulle være. Også fordi det kommunalpolitiske, i hvert fald som jeg har kendt det, det var mere praktisk orienteret. Man skulle være dygtig for at se forskellen på det ene og det andet. Så det var mere menneskerne, man var sammen med. Og vi fik snakket lidt sammen, og dem, der var noget meget med venstregruppen der, og dem synes jeg, det var nogle hyggelige nogen, og det synes åbenbart også mig. Så jeg kom med. Men når man nu går med i sådan noget, så er der er ikke så mange sovepauser. Fordi så er man pludselig med, og så forventes der i hvert fald, at man går til noget og gør noget og siger noget eller engagerer sig. Så jeg kom med i bestyrelsen, ret hurtigt blev jeg så øvrigt formand for Venstre i Skagen. Og når man er formand for Venstre i Skagen, så bliver man også medlem af Nordjyllands område for Venstre, de forskellige udvalg der. Og på et tidspunkt så blev jeg formand for trafikområdet i hele regionens Venstre område. Så jeg sad til møder og sådan, og ret jævnligt i flere år på Christiansborg og drøftede storebæltsforbindelser og forbindelser til Tyskland og jernbaneindkøb og ikke, alle de der spændende ting sammen med folketingsmedlemmerne der er her i det område. Meget spændende periode, må jeg sige. Hvad år var det? Ja, det har nok været, ja, det har været omkring år 2000 og så nogle år frem. Deromkring. Men det andet, det startede jo noget før. Ja. Så blev jeg så stillet op til byrådet, og den ene gang var vi to, der fik nøjagtigt lige mange stemmer på Venstre. Og så skal der trækkes lod. Og den ene var gift, som jeg siger, med præsten, så hun havde lidt bedre forbindelser. Nå. Så hun vandt lodtrækken. Hvem var det? Det var fru Jessen. Ja. Men så flyttede de så øvrigt fra byen, og så kom jeg så ind. Så jeg er faktisk med ind i to omgange. Nå, ja. Begge gange. Det er en gang som supplant, fordi Kim, Kim flyttede. Kim Morsen flyttede til Aarhus, og så kom jeg ind, for der stod jeg tur. Så på den måde har jeg været inde i to perioder. Ja. Men hvad med foreninger og sådan noget? Så meldte jeg mig jo ind i Museets Venneforening. Ja. Nu er Venstre jo også en forening, kan man godt sige. Ja. Vi blev også medlem af Ejsmuseets Venneforening. Der sidder jeg så i Jyllands bestyrelsen. Turistforeningen, der jeg har altid siddet til møder i Turistforeningen i Helsingør i mange år. Ja. Så det fulgte med mig til Skagen, hvor jeg så øvrigt også kom ind i bestyrelsen en del år, og har været meget engageret i det, interesserer mig, og hvis man kan gøre noget erhvervsmæssigt, og er stadigvæk med i turistforeningens arbejde i arbejdsgrupper. Så på et tidspunkt var der nogen, der begyndte at snakke om helse i Skagen, og om ikke man kunne gøre noget ved det. Man havde omkring over 1900 flere hoteller i Skagen, der havde helse som emne. Man kunne tage ud på Grenen Badehotel og møde nogle læger og døbtærerne i vand efter nogle timer osv. Og det var, der var også nogen i selve byen, der havde det emne. Så der var turistforeningen havde nogen, der havde drøftet det. Erhvervsforeningen havde nogen. Rotary havde en gruppe. Og i Hulsi var der også nogen, der havde drøftet det. Jeg sagde så til turistforeningens bestyrelse, hvis de ville give mig et mandat til det, så ville jeg samle det og organisere det som en juridisk enhed, der kunne arbejde sammen frem i siden af hver sin ende. Det fik jeg et mandat til, og samlede de andre, og de var selvfølgelig rigtig glade for at blive samlet, så vi fik lavet fonden Skagen Helse. Der skulle så samles 300.000 for, at vi kunne blive registreret som fond efter loven. Men det tog mig ingen tid. Jeg var selv rundt og skaffede hver eneste øre. Jeg tror ikke, jeg brugte en måned på det, så var de hjemme. Så fonden eksisterer, Skagen Helsefond. Så, og vi kom også godt i gang. Det er ligesom om, at måske tiden er ved at løbe lidt fra det, og det kan være, at den kommer igen. Ja,
jeg er ikke formand mere, jeg har trukket mig for det. Så, men, så gennem forskellige arbejde, så har jeg også fundet ud af at tage nogle initiativer til sammen med turistforeningen, der kunne fylde alle årets måneder ud. Og på et tidspunkt blev jeg så opfordret til at arrangere noget på Bondo sammen med en række interesserede. Der opstod så den idé, at man kunne lave et vinterbadefestival. Fik jeg samlet nogen, der kunne arbejde med det. Jeg er ikke selv vinterbader, men Risa er dog vinterbader. Og et gruppe, der kunne arbejde med det, og det er så blevet en succes. En anden gang var der nogen, der sagde, maraton, det er op i tiden. Så sagde jeg, lad os prøve det. Men det skal være professionelt, og det skal være noget, der giver noget til byen. Og man spurgte så kommunen, om de ville give 50.000 til at få lavet en undersøgelse. Så der skulle være en rigtig manual, der kunne sige, hvem løber maraton, hvad tjener de, hvor gamle er de, hvor bor de henne, og hvordan lever de, og hvornår er der plads, og hvem er vores konkurrenter, og alle de der ting blev beskrevet i en tyk bog af nogen, der har forstand på det. Jeg har ikke forstand på det, jeg har aldrig løbet. Med den manual kunne jeg så finde 10 mennesker i Skagen, der enten løb eller havde forstand på det, eller havde meget erfaring for det. Og vi satte os sammen og lånte et lokale op på turistkontoret, og fik lavet simpelthen en organisation sammen med Erhvervsforeningen, sekretæret, Anne-Sophie Rønne, hun blev vores sekretær, og vi fik fuld opbakning, og det kom i gang. På et tidspunkt var der ved at opstå en interesse omkring en festival om kultur om efteråret. Og der var nogle mennesker, der var lidt vidt løftige eller sådan noget. Turistforeningen var også engageret der sådan på, men de snakkede meget og var åbenbart ikke særligt. Så jeg blev så placeret på formandstolen der et års tid for at få det i gang. Det var jeg glad for, men jeg kan godt lide, jeg trak mig så, fordi de var engageret på en anden måde. Jeg kan godt lide, at man sætter sig et mål, man arbejder struktureret, ja. Møder til tiden og får det lavet. Ja. De var sådan... Det var sådan mere, at det flød lidt, ja. Men det de har også, ja, det var så ikke lige mig, men jeg var med til at stikke det i gang, ja. Og det har jeg også været glad for, det er, der kørt nogle år. Og nu kører maraton jo fantastisk. Ja, heldigvis, det glæder mig rigtig meget. Det er helt fantastisk. Jeg kan bedst lige være med og så sætte noget i gang, og når jeg så ser det køre, så kan jeg gå over. Hvad går du så at lave nu? Ja, altså, jeg er jo stadigvæk, jeg udpeger byrådet til at være formand for det her beboerklagenævnet. Nå, ja. Det er altså dem, der bor i almennyttige boliger, ja. Som har et eller andet klage over. Ja. De kan så klage til sådan et nævn. Og hvis de bor i privat, så kan de klage til huslejerne. Og det har jeg faktisk, huslejerne har jeg været formand for i Helsingør og Skagen og Læsø i 30 år. Ja. Nu er jeg næstformand, for det, så har jeg beboerklagenævnet som formand. Ja. Så på boligretssiden, der har jeg min jura videre. Så er jeg med Nordenergis repræsentantskab, og ENV, og alle de der selskaber, der et område, jeg har dyrket nu en 12 år, tror jeg, der er efterhånden. Hvad med hobbies og sådan noget? Jeg har jo sommerhus, som jeg også skal passe. Vi har jo alle vores børn og børnebørn på Sjælland, så vi har et sommerhus oppe i Nordsjælland. Så med naturgrund, og det er hele sådan en rigtig rødt svensk bjælkehus med græs på taget og sådan noget. Det er rigtig hyggeligt. Ja. Men det skal også passes. Ja. Så det går du over? Ja, så skal jeg også passe det her. Ja. Så langt. Ja. Men ellers har du ikke nogen Robinson? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Frimærker? Nej, jeg kan godt lide at læse bøger. Det kan jeg faktisk godt. Men hvordan synes du, det er at blive ældre? Ja, forløbet har jeg ikke rigtig opdaget det. Men nej, det er faktisk en pudsig ting, fordi jeg synes, jeg gør noget agtigt, det jeg plejer at gøre. Jeg kan også lide at cykle og gå meget lange ture og svømme om sommeren og så videre. Så jeg synes ikke, jeg mærker det. Fysisk, det kan være, nogle andre gør det, men jeg selv gør det ikke. Jeg tænker en gang imellem på, at nu for eksempel tog vi her sidste år, vi går lige til lange rejser. Sidste år var på Cuba, og det var en spændende rejse, og men heller ikke helt let, hvis man er gammel, kan man sige.
Så en gang med, så kan man godt sige til sig selv, hvor mange år kan du nu klare det? Det er mere den tanke. Ja. Men forløbet så har generet mig ikke. Har du forestillet dig dengang, da du var yngre, at du skulle få sådan et liv, som du har fået? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det har jeg faktisk ikke. Hvad har du forestillet dig? Ja, på et tidspunkt skulle jeg være landmand, på et tidspunkt skulle jeg så være fisker, uden at være det. Ja. Og jeg kunne godt lide at køre lastbiler, eller være med i lastbiler, så det havde også været noget. På et tidspunkt ville jeg være søofficer, det blev så ikke heldigvis. Men du kunne godt gøre det om? Ja. Jeg må sige en ting, som jeg måske har, som så mange andre, der har haft sådan nogle stillinger. Ja. En gang, så kan jeg godt føle, at jeg måske ikke har været hjemme nok, altså mens min datter voksede op. Ja. I er godt tilfreds med jeres alderdom? Ja, det er præcis. Rita har lige fået ny hofte. Ja. Og det er gået simpelthen fantastisk. Hvordan har du oplevet skavbordene, så nu du kom hjem? Altså, der skete det meget mærkelige, at skavbordene, de er jo ikke sådan helt med. Så på en eller anden mærkelig måde, så er man kommet til at kende mange af dem, der flyttede til Skagen. En er underlig nok. Dem, jeg gik i skole sammen med. Jeg kan huske, at Bjørn Nordmann, som jeg jo også kendte fra barndomstid, sagde til mig en gang, at det er ret irriterende med de der fremmede, der kommer til Skagen og skal spille kloge. Men han mente åbenbart ikke mig. Nå. Fordi han var så en af dem, der spurgte mig på vegne af Lions, om ikke jeg ville skrive min barndomserindringer i Skagen. Ja. Så hvis jeg nu havde spillet for klog, så tror jeg ikke, han har spurgt. Nej, så er han ikke kommet. Nej. Og vi har så i øvrigt kommet til at kende det, mens han stadigvæk var rigtig raske i nogle udvalg sammen og sådan noget. Ja. Nej, det har jeg ikke opfattet. Tværtimod. Ja. Jeg tror, det der, som Richard også har nævnt, som hvis vi selv engagerer os og viser et eller andet, så bliver man accepteret. Bare man gør et eller andet. Ja. Og du har været godt tilfreds med det? Sådan. Meget, meget. Og du vil godt gøre det grønt, som du sagde. Ja. Helt sikkert. Så hastigt svinder dagen, og aftenen står nu til.